synes du om min nye frisyr og min nye trøje? Hvad? Ja, skat, du ser fin ud. Du synes, jeg ser grim ud. Hvad? Skat, det er jo ikke det, jeg siger. Jeg siger, du ser godt ud. Jo, du gør så. Kvinde for pokker, det er jo ikke det, jeg siger til dig. Hvis du synes, du ser grim ud, så er det jo det, du er. Hvorfor vil du kalde mig det? Men så skat, er du med på den i aften? Jeg kan ikke. Hvad mener du med, at du ikke kan? Christian, jeg kan ikke. Oh. Jamen, så tror jeg sgu bare, at jeg går ind og gemmer noget lidt. Er du okay, skat? Jeg er okay. Jamen, jeg kan jo ligesom se, at du ikke er okay. Jeg siger ligesom, jeg er okay. Okay, fint. Hvorfor ignorerer du mig? Jamen, du siger jo ligesom, du er okay, så bestem dig dog. Hun ser da godt ud. Hvorfor har du liket hendes profilbillede? Det er en ven, skat. Du kan jo lide hende. For helvede, det er ikke fordi, jeg tænker mig at stikke min gødt op i hende, bare fordi jeg kan lide en vens billede for pokker. Jeez.